juleaften. Jeg har fået læsebrillerne på i dag. Nu kom Christian lige tilbage. Han var ellers gået hjem egentlig. Klokken er ved at være 10, og vi har siddet og arbejdet sent her. Og så vil jeg lige lave en video til jer, der følger med på YouTube og på Facebook også. Og det er faktisk i anledning af, at jeg har fået 200 abonnenter på min YouTube-kanal. Det er jeg super, super taknemmelig for. Tak til alle jer, der følger med. Tak til alle jer, der er med til at sprede budskabet, hvis I føler, at I får noget ud af det, og dele det med andre, så de også kan få noget ud af det. Det er derfor, jeg laver videoerne. Jeg har ingen planer om, at jeg skal have nogen penge ud af at lave de her videoer. Jeg laver dem faktisk bare fordi, at jeg føler, at jeg selv lærer så meget i hele den her proces her. Jeg kan mærke, hvor meget værdi det har skabt i mit liv, og den værdi vil jeg sådan set bare gerne give videre, fordi det giver mig en motivation, når jeg kan se, at jeg har hjulpet andre. Faktisk så havde jeg et møde med en i går, som jeg har hjulpet, eller det havde jeg i hvert fald en kraftig fornemmelse af. Han har i hvert fald set mine videoer i lang tid, og havde i løbet af et år tabt 40 kilo og lavet et firma, som han levede af i dag og levede godt af, og han underviser i programmering, og så var han også kommet ud af et stort hashmisbrug, han havde haft, hvilket jeg jo selv kender til. Så det var sindssygt inspirerende at møde en, som ligesom har været igennem lidt den samme rejse og har fået inspiration fra de videoer, jeg har lavet til, hvordan han skulle komme igennem nogle af tingene. Det er virkelig, det er hele årsagen til at lave de her videoer. Det er for at få sådan nogle reaktioner ud af det. Få beskeder fra folk, kommentarer, hvor folk de siger, det der, det kunne jeg fandme bruge til noget. Og jeg synes også, det er rigtig fedt, når nu jeg har lavet de her boganmeldelser, hver gang der er nogen, der skriver, jeg har købt bogen, du lige, altså jeg blev nødt til at købe den, for jeg synes, det lød rigtig spændende. Fordi jeg ved bare, at hvis I også læser bøgerne, så vil I også få rigtig meget ud af dem. Så det glæder mig sindssygt meget. Og det kunne jeg faktisk godt tænke mig at gøre noget mere ud af. Og det er den her video skal handle om. Fordi i anledning af, at jeg har fået 200 abonnenter på min YouTube-kanal, så kunne jeg godt tænke mig at lave et giveaway. Og det vil sige, jeg kunne godt tænke mig at give alle de bøger, som jeg har læst indtil videre i det her bogprojekt, væk til en af jer. I kan få alle de her bøger. De første 5 bøger, jeg har læst, som er, hvis jeg kan huske dem i hovedet, Extreme Ownership, Deep Work, Mindset, A Man's Search for Meaning, og Grit, er den, som jeg er i gang med lige nu, og som jeg snart er færdig med, og som næste video kommer til at handle om. De 5 bøger vil jeg gerne give til en af jer. Og det eneste, som I skal gøre for at få de her 5 bøger, det er at henvise en af jeres venner. Gør det, som I allerede har gjort. Det er jo se på, at jeg har vokset i mine abonnenter. Hvis I kan henvise en af jeres venner, det din ven skal gøre, når du henviser vedkommende. Det er, at han skal, eller hun skal abonnere på min kanal på YouTube og smide en kommentar i kommentarfeltet med dit navn, altså hvem er det, der har henført personen, kan man sige, henvist personen til min YouTube-kanal. Så hvis du får en til at abonnere på min YouTube-kanal, skriv en kommentar med dit navn under den her video. Så trækker jeg lod mellem alle de navne, der kommer til at stå i kommentarsporet, og den person, som jeg vælger, får så de her 5 bøger af mig. Lad os se, om ikke vi kan henvise nogle flere til det her, fordi jeg vil jo bare gerne sprede det her budskab her, og jeg kan sige, at de her bøger, de har allerede hjulpet mig sindssygt meget. Jeg har lavet sådan en
jeg har lavet rigtig mange sider af noter til de her bøger, og jeg har lavet en helt ny oversigt over de mål, jeg har i mit liv, ud fra en af bøgerne, som er i den, det er faktisk den, der hedder Grit, som jeg er i gang med lige nu. Hende, der har skrevet den, Angela Duckworth, tror jeg nok, der hun hedder, har lavet sådan en rigtig fin måde at stille sine mål op på, som deler dem op i sådan en hierarki, hvor du så har dit vigtigste mål øverst, og så en masse andre mål nedenunder, hvor du ligesom kan sige, okay, nogle af målene er måske i virkeligheden et mål, fordi det fører til et af de andre mål. For eksempel kan man sige, at det, at jeg træner og spiser sundt, det er faktisk ikke et mål i sig selv. Det er noget, jeg gør, sådan så jeg er i bedre form, både fysisk og mentalt, sådan så jeg er bedre til at lære, fordi der er en masse ting, jeg gerne vil lære, fordi jeg gerne vil være en dygtig forretningsmand, og det er også et mål for mig, det vil jeg gerne lære. Under det er der nogle ting, jeg skal lære. Og jeg vil gerne være en dygtig forretningsmand, fordi jeg gerne vil bygge virksomheder. Jeg vil gerne bygge virksomheder, fordi jeg i det hele taget gerne vil hjælpe folk med at opnå deres drømme. Og hvis jeg kan bygge virksomheder, som, hvor virksomhedens formål er at hjælpe folk med at udleve deres drømme, det er mit ypperste mål. Det er at hjælpe folk i det hele taget med at opnå deres drømme. Og det gør jeg også ved at lave de her YouTube-videoer. Det gør jeg ved at bygge virksomheder. Og for at bygge virksomheder, for at lave YouTube-videoer og sådan nogle ting, så er der nogle ting, som jeg skal være dygtig til. Og de ting er jo så også nogle mål i det her hierarki. Og hele det her hierarki har jeg fået stillet op, og det har givet mig sådan en total klarhed over, hvad det er, jeg skal i mit liv, og hvorfor jeg gør de ting, jeg gør, og hvorfor de er vigtige og alle sådan nogle ting. Så det er bare for at sige, der er så meget at hente i de her bøger. Jeg føler i løbet af de sidste 3 måneder efterhånden, hvor jeg har læst de her bøger, at jeg er blevet lige så klog på de 3 måneder. Altså jeg har lært lige så meget, som jeg har lært hele sidste år. Og det er så meget, jeg føler, jeg får ud af at læse de her bøger, læse så mange bøger hele tiden. Jeg føler virkelig, jeg udvikler mig lige i øjeblikket, og jeg føler virkelig, jeg kan mærke det i Saxis. Jeg føler virkelig, jeg kan mærke i virksomheden, at jeg kan implementere alle de her ting, jeg lærer. Og de påvirker de ansatte, og de påvirker virksomhedens resultater, og det påvirker vores kunder. Det går rigtig godt her i Saxis lige i øjeblikket. Og meget af det, fordi vi har fået bedre styr på tingene, som er et resultat af, at jeg har fået bedre styr på nogle ting. Og det er bare super fedt alt sammen. Og det vil jeg gerne give videre til en af jer. Helt fuldstændig gratis. Det eneste, I skal gøre, er at få en af jeres venner til at gå ind og abonnere på min YouTube-kanal, og skrive jeres navn i kommentarfeltet. Og så er der altså 5 bøger på vej til en af jer. Så det håber jeg meget gerne, I vil. Og så må I ellers have en rigtig god aften, alle sammen derude. Der skal nok komme mange flere videoer, også om alt muligt andet end bøger. Jeg ved godt, der har været lidt stille på YouTube-kanalen her på det sidste, men jeg har virkelig fokuseret på de her bøger og på at arbejde med Saxis her på det sidste. Men jeg har også været meget inspireret til at lave alle mulige forskellige slags videoer. De kommer sandsynligvis i løbet af weekenden her, hvor jeg får tid til at sætte mig ned og lave nogle videoer, så hold øje. Og sørg for at henvise jeres venner til kanalen, så de også kan få glæde af videoerne, når de kommer. God aften.